Hvad så, skal der handles? Coke, speed eller hash? Jeg giver dem de 45. Du giver dem de 45, sagde jeg! Jeg skal sige, hvad jeg kan gøre. Hvis du skaffer dopen til i morgen, så henter den her. Skal vi snakke, eller hvad? Det skider mig 50.000. Hvad det fanden sagde du mig? Fordi politiet fik mig i går. Jeg kan huske det her. Med 200 gram, ja. Men du spiller mig 104. En chance. 2 timer skal lægge 230 på bordet. Fan, du stiller mig 230.000. Hvad er der nu, gang? Fuck! Fuck, fuck, fuck! Hvad laver du for tiden? På at finde noget arbejde. Er du sulten? Har du nogen penge?